Altså det er Games, det er godt Games her, og velkommen til den her video med Rasmus. Hej. Vi I dag spiller. skal vi spille et spil, som I sikkert aldrig nogensinde har set før. Det er faktisk også lidt gammelt. Ja, det er det. Det hedder Shakes and Fidget, og det er... man kan godt sige, at det er kedeligt, men det er rigtig sjovt. Det er kedeligt, hvis man ser det, eller nogenlunde. Men hvis man spiller det, så er det meget sjovt. Jeg ved allerede, hvad jeg skal. The Guy Gamers. The Guy Gamers. DK-YT. Ja. Og så du har bare lige skrevet... Gamers.dk. Jeg kalder mig... Okay. Hvad skal jeg være? En scout, en mage eller en warrior? Jeg har lyst til at være en mage, på grund af at jeg har jo ikke været mage. Jeg er en warrior. Nej, en scout. Jeg er en scout. Okay, vi skal have en demon. Så skal vi gå herhen. Skal der være en demon igen? Nej, faktisk ikke. Jeg vil være en ork. Ja, jeg tror, jeg er ham her. Han ser allerede nice ud. Det eneste, jeg vil lave om, det er kolder. Jeg bruger jo min sej, jeg kan. Ser det her egentlig ikke nice ud? Den ser sød ud på en måde næsten. Det okay, mouth. Okay, jeg har allerede en mund. Prøv at se, der er den her, ikke? Eller der er den her. Prøv at kigge. Vi sidder nemlig lige ved sådan en. Hvad er der? Og så den der. Den tager jeg. Det er også nu, han er fregner. Ja, det skal også. Sådan nu har jeg lavet min mand. Hvad? Her, hvor er det hen? Der. Det skal de har noget ikke grønt hår. Så den der. Men ekstra, hvad er det? Jeg skal, den der kan godt til. Der er også sådan der oppe ved... Ja. Ja, den. Men skæg. What? No beard. Det er så sådan. Okay, continue. Du skal bruge din Steam profile, det er nok bedst. Ja. Sådan der. Let's go. Okay. Continue. What? Steam? There's already a character in this. Hvad er der galt? Would you like to? Prøv bare det. Jamen så kan de jo se. Nej, der kommer alligevel prikker. Gør det ikke? Se. Okay, det gør det. Altså det der, det er det eneste, jeg kommer til at se. Det var også sådan en dag, at jeg gjorde det, jeg skulle lave min anden mand. Eller jeg prøver at lave mig så dum, som man kan være. Nej, det var ikke meningen. Jeg skal lige se. Nej, men er det lige der? Jamen, jeg skal bare lige se. Han virker. Okay, godt. Play. Det var ikke meningen. Okay, ja. Sharon. Don't show tips. Fordi jeg har allerede en mand. Go. Ej, Ripling, hvis du allerede startet. Prøv lige at lade være med at lave kyst efter den der. Okay. Imens så viser jeg lige rundt. Ej, den der lyd. Okay. Så går vi ind i weapon shop, så tager vi den her på. Bum. Jeg har allerede en chestplate. Jeg venter med trouble. Jeg ser bare lige, hvad der er. Den der. Der er 1 igen. 5. Hvad har min? 5. Sådan her, nu begynder jeg også. 1. Jeg kan allerede få nogle gloves. Må jeg igen starte? Ja, jeg er bare begyndt. Jeg tager nogle gloves. Jeg har allerede en chest og snart så en halskæde. Shit, man. Jeg får det også. Hvad vil jeg allerede kan få? Oh my god, det skal bare lige... Oh my god. Jeg skal bare købe den. Lok 12.
Men du skal bare lige bruge en svamp. Det er så lidt noget. Ja, det vil jeg gerne bruge en svamp på det der. Allerede i level... Det kommer nok til at gøre det i level 2. Fordi du skal også lige have en guldmønt først. Ja. Jeg har en guldmønt, men altså... Det var lidt nederen, at det tager tid. Jeg fandt allerede en svamp. Det var lidt nederen, det tager tid her. Det er det virkelig. Hvis I lige ser noget, så sorry. Goodbye. Det kan I ikke, når du tænder for. Nej. Den der lyd. Boing. Jeg har ingen lyd på. Boing. Nå, kan man egentlig godt join sit egen guild, når man sådan er... Det kan jeg godt at vide. Guild? Kan man egentlig få sig selv som friend? Hvad hedder jeg nu overhovedet? Prøv bare at få dig som friend. Gamer.dk. What? Kan 5, 4. Det kommer ikke noget frem. Jeg prøver at lade, hvad koster 10 guld? Jeg håber virkelig, jeg har 10 guld for slutningen af den her video. Hvad der koster 10 guld? Jeg prøver lige at vente på det. Nej. Undskyld. Gav det dig et chok? Nej, det gav mig ikke et chok. Det gik bare oven på min mus. Og det var lige lidt irriterende. Sådan. Nej. Tag det her. Nå. Nu er jeg tilbage. Undskyld, hvis I ikke kan høre Rasmus så godt, men det er fordi, vi sidder på hver sin side. Mhm. Ja, du får det der hår. Hvad får det der hår allerede? Jeg godt finde også for den. Ja, det var ikke godt. Ej, den er væk. Nå, nej, den er lige der. Er den væk? Nej, den er ikke lige der. Den er lige der. Det koster 1 mere guld. Det sker igen. 26 guld for en 1 armor. 25 guld for en 2 armor. Jeg har mega godt armor allerede. Hvor den har fået 300 XP for, den tager så også bare til en minut. Men jeg kunne se dit armor allerede. Bum, bum, bum. Det er da overhovedet ikke særlig godt. Nej, men jeg har spillet 3. Og så har jeg de 3. Men noget jeg kommer til at se mig gøre, det er... Lige gør sådan her. Så gå tilbage til den her. Spil. Gør sådan her. Det er Det er min gode. Som vi spiller med, når at vi ikke spiller The YouTube. Rip. Kom nu. What? Det er bare tiden. Prøv at se, man får flere ting. Og med XP, det er bare tiden. Vi har den her. Så ding ding, og så er vi tilbage til ham her. Så. Det kan man ikke selv nogle gange gøre, bare skifte imellem hurtigt. Se mig nogle gange gøre. Ja, altså, jeg kommer ikke til at se mig gøre det, men jeg gør det også. Det er måske lidt kedeligt at se, fordi man bare skal vente. Vi skal bare lave epic commentary. Ja. Det er epic commentary. Vi er bare mega vilde, ikke så boom. En mustache, det vil jeg gerne have. Mustache. Allerede? Okay. Oh my god. Jamen, den er sådan... Doing! Magic shop. En blyant. En hammer. Bogstaver. Og sådan en. Og sådan en. What? Det er næsten det samme. Det er den samme. Nej, på grund af Sailor's nickel. Of the fool of the weakling. Det... No, intelligence strength. Ah. Jeg finder dig. Ja, det er dig. Jeg finder mig selv. Jeg kan ikke huske, hvad jeg hedder. Bare gå tilbage. What? Det må være, jeg hedder. Ja, jeg fandt... Nej, det er den forkerte mig selv. Det er den forkerte mig selv. Nej, du kan ikke huske, hvad jeg hedder. Det er det, jeg hedder.
Nå ja. Jeg vandt mig selv. At dig selv. Det kan jeg ikke. Det kan du da godt. Jeg kan få mig selv som ven. Så tager jeg også mig selv og dig som ven. Prøv lige at finde dig også. Nej, jeg skal ikke guild. Hvad er det nu, man går ind i? Hvorfor kan jeg ikke huske, hvad det er, man går ind i? Hvorfor er det, jeg ikke kan huske, hvad man går ind i? Det er inde i mail. Mail. Kan jeg egentlig spørge, om vi godt kan join din guild? To Genji. Jeg ved ikke, her Genji. Nå ja. Til din guild. Ja. Rasmus, prøv at gå til... Rasmus, prøv at gå over på din gode bror. Jeg skal prøve at jeg til guilden. Hvad var det nu, jeg hed på min anden? Det kan jeg ikke engang huske allerede. Du hed... Den anden, der hed du vist for The Smurfs eller sådan noget. Jeg er ret sikker på, at jeg hed for The Smurfs. Okay. Jeg skal sende der. YT. Smurfs. Hedder du YT? Invite this player to the guild. Yep. Jeg har addet dig. Sådan der. Nu har jeg også dig. Og så skal jeg lige... Add to friend list. Sådan der. hvad hedder du herinde? Ja. Du Jeg hedder The God Gamers DK YT. Nu skal jeg bare lige i stedet for... God Gamers DK YT. Nej, God Gamers. Sådan der. The God Gamers DK YT. Det er mig. Sådan der, det må være det. Sådan der. Det er mig. What? Ja, okay, det er det. Clan. Dung. Hvor er du? Friend. Der. Så skal jeg bare... Friends. Jeg sender dig. Guild Invasion. Jo, nu er vi alle sammen her på. Okay. Men vores clan, den hedder The God Gamers DK. Ja, The God... Men kan du ikke ændre navnet, nu når du er derinde? det ved jeg faktisk ikke, om jeg kan. The God Gamers DK, er det? Skal den ikke hedde det? Jamen, DK YT, synes jeg. Men nu kan man ikke ændre det, så er det fint nok. Nej. Men altså, Det er sådan noget. hvis I gerne vil, hvis I gerne... Jeg fik synes et øje. Altså det I skal, hvis I rigtig gerne vil spille med os, det er at bare... Er det der Constitution godt? Ej, ikke bedre end det du allerede har, i hvert fald ikke. Fordi jeg har lige fået den her. Jeg har lige fået den her Strength 6. Det øje her. Oh my god. Men ja, hvis I rigtig gerne vil join, ja, så må altså den eneste rigtige måde, at I kan... Har jeg ikke joinet allerede? Nå. Jeg har virkelig ikke styr på, hvad for en bruger jeg er på. Jeg er på den her bruger. Det er mig selv. What? Man kan ikke se mit navn. Ja. Man kan ikke se mit navn. Det hedder bare ingenting. Ej, hvor mærkeligt. Jeg er allerede færdig. Mærkeligt. Hvor? Dr. Abu. Go. Kom så YouTube, giv mig held. Det var lidt. Hvad for Rasmus? Hvorfor er jeg munden? 2 wood. Jeg fik 1 sidste gang. Hvis I gerne vil join vores guild, så skriv til mig i kommentarerne, hvad I hedder, så skal Rasmus nok at jer.
Eller så kan Rasmus gøre mig til... Du kan allerede. Kan du ikke? Det ved jeg ikke, du kan. Jeg kigger lige. På grund af, at du er officer. Kan du egentlig også gøre den der til officer? Det gider jeg ikke. Du gider ikke til det, eller hvad? Ja, jeg synes, det er bedre, hvis det er vores rigtige accounts, der er officer. Ja, okay. Det er så rip, at man ikke kan se mit navn. Jeg hedder bare helt til højre. Det er mit navn. Det ligner det, det er. Må jeg lige prøve at se noget? Hvis man ser på pil til højre, så kommer vi... Ja, ikke? Ej, hvor rip, jeg vil nødt til at finde mit navn. Hvad var det nu, jeg skulle herinde? Nå ja. Guild. Hvordan er der du? Jeg finder bare en anden, og så klikker jeg op på det der plus, så klikker jeg add. Okay. Jeg går lige ind i Dungeons. Nej, jeg går bare ind i jeg går ind i Guild. Så tager jeg for det Smurfs YT. Men ikke, du skal jo finde en eller anden, som du godt kan add til guilden. Add this friend to friend list. Du add det selv. Jeg vil gerne have det. Så. Nej, jeg skal også lære mig selv. Tip. Du har ikke Lol, jeg har ikke nogen af Du mig. kan drikke dine mushrooms. Hvordan? Du går og klikker på ham der. Og så accept. Nej, du klikker på. Drink one. Om fuld eller hvad? Nej. Åh, ja okay, det er fint nok. Men ja. Ej, hvor rip, jeg troede seriøst. Hvorfor kan jeg ikke se mit navn? Jeg kan bare se Jeg prøver lige hurtigt at gå ind i Hall of Fame. Så tager jeg ham her. Sådan her. Ja, det kan jeg godt. Ja. Altså, nu gør jeg det så ikke lige. Han har også den der. Okay, nu går jeg lige tilbage. Support. Doing. Sko, det har jeg lige fået. Hvad giver mest XP? Den der. Character. Ja, jeg er level 3. Hvad er du? Level 2 vist. Lige tjek. Jeg er level... Jeg troede lige, er du allerede level 12 næsten? Der er den galt. Jeg er level 2, næsten 3. Jeg er lige kommet. Jeg har så spillet, hvad? 1 eller 2 games med. Stod lige, du var level 11 på din grønne mand. Ja. What? Det var en eller anden fuck shit. Jeg ved så det var der var galt med den, der stod jeg level 11. Jeg vil lige se, hvor hurtigt tiden går for os. Ja, 18 minutter. Husk at skrive, hvis I gerne vil have nogle spil, vi skal spille. Eller videoer, vi skal lave. Altså, det bliver nok ikke alle spil, som koster penge. Fordi Vi har ikke råd til det hele. Vi kan ikke bare købe. købe spil hele tiden. Det kommer vi nok til, når vi bliver større. Men altså, Seriously, hvorfor kan man ikke ændre sit navn? fordi man Jeg ikke kan. gider ikke hedde ingenting. Nu skal jeg lige slå mikrofonen der. Mm-hmm. 500, den tager vi. Ej, look at den. Look at den. It's a time. Oh my god. Jeg hader bare, når man skal vente i det her spil. Men når jeg får 100 af de her guldmønter, så kan jeg seriøst fortress, og så kan jeg bygge den her. Nej, det kan du ikke. Åh, 25, det skal jeg så også være. Should I put mercy? Den her, den bliver færdig for den anden. Prøv bare lige sådan der en eller anden måde. Så ændrer mit navn på det, så søger jeg bare på internet.
Er det ikke den forkerte mand, du er på? Nej. Alligevel. Du er det på din anden mand, og du har 3. Nej, jeg har slet min ene. Nå. Ham der Warrior'en. Ja. When you need us. Der er bare ikke sådan helt noget at gøre. Det er derfor andet end at vente. Trevor. Jeg vil gerne lige bede om en god en. God en! Okay, den er faktisk rimelig god. Den giver mig næsten 1000 XP. Den siger seriøst. Det vil jeg gerne have. How to change your character name in Shakes and Fidget. I'm not eating kind of soup. Nej, jeg skal nok lade være med at synge sådan en sang. Åh, how sweet. Ja, det var sjovt. Det var det, der står lige der. Character. What? What? Rasmus, der skete en bug. Nu står der, så jeg er level 9. What? Oh. Okay. Dr. Abu. Den der, den gad jeg godt have. Jeg gad godt se, hvad den der var, og hvad den der var. Den der, men ja. Det lyder sødt som et ur. Trevor. Hvorfor har jeg ikke startet en Trevor? 8, den har jeg lige. Okay. Mest XP. Det er det, jeg går efter. Med mindre jeg får bedre våben. Please, vær færdig. Ved du hvad? Sådan ikke synes, det bliver mega kedeligt. Så jeg vil gerne lige se. Optager den det her? Nej, det gør den ikke engang. Jeg har ellers tænkt mig at gå ind på Google og så finde nogle af mine videoer. Kom nu. Det er bare det, jeg hader ved det her spil. Jeg tror, at for at kunne gøre det, så bliver vi nødt til at sende en e-mail til ham der. Character. Hvorfor står der level 9? What? Så det er så bare åndssvagt, Niklas. Oi. Det er mig. Jeg vil gerne se noget. Jeg kommer lige om lidt. Okay. Jeg skal lige se noget. Hall of Fame. Nej, jeg går ind i Guild. Det er Rasmus. Og det er min ikke YouTube. Og det her, det er min YouTube. What? Det kunne godt være, at jeg ikke lagde mærke til det. Men der stod søst. Her. Jeg var i level 2. Nej, jeg var alligevel level 3. Nå ja, det er derfor. Okay, det går. Jeg mangler kun hjelm. Hvorfor kan jeg ikke få det? Jeg ved ikke, hvad Rasmus han laver. Jeg tager den her. Ja, det er godt nok svært at gøre alene.
Snart så får jeg et program, og så kan jeg lave min video meget bedre. Det glæder jeg mig rigtig meget til. Jeg glæder mig, jeg glæder mig, jeg glæder mig, jeg glæder mig. Okay. Vent lidt. Hvis I kan høre mig snakke, så er det ikke mig, der snakker, så er det fordi, jeg lige ser noget. Hvad så der, games? Det er godt, games her. Vent lidt. Oh, please. Yes, hvis der ikke er. Yes. Hvad så der, games? Det er godt, games her. Hvad så der, games? Okay, godt. Ja. Det skal bare lige høre det. Kom nu. Please gå herind. 1 minut. 20 sekunder. Hvor lang tid kan jeg lige tage højhus? Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Dungeons. Rasmussens gode mand har. Han har den her. Han har ikke den, men han har den. Og den fik han på grund af, at han fik sådan en ting i en dungeon. Eller ikke en dungeon. Han fik sådan en ting, hvor jeg kan prøve at vise jer. Måske. Kun måske. Ingenting. Jeg vil gerne lige se ingenting. Det er mig. Nej, det er Rasmus. Ja. Sådan. Den her, min rigtige YouTube burde snart være færdig. 23 sekunder. Wow. Vi har en ingenting i level 11. Så har vi en mig i level 9. Så har vi en anden mig i level 4. Og så har vi en Rasmus level 2. Snart 3. Og han har Michael Jackson. Han har virkelig. Den her. Accept. Nu får jeg en bue. 20 sekunder allerede. Yay. Det ligner altså et ansigt, det der. Og det gør det der også. Det tror jeg faktisk, det skulle være. Men en god bue. Jeg kom i level 5. Og jeg fik en bue. En meget bedre bue. Og så går man ind i weapon shop. Så går man i den her. Og så går man ind her. Så går man be a millionaire. Jeg får altså gode ting nu. Nu begynder jeg at få gode ting. Yay! Ej. Det... Oh my god, der er stadig 1 minut. Og hvad er det her? Også 1 minut.
Det her det bliver en lang ventetid på 1 minut. Det er ikke særlig dejligt. Hvad så der, games? Det er godt games her. Hvad så der, games? Det er godt games. Godt så. Vi kan godt vente i 40 sekunder mere. Første sekunder kan ikke være så meget. Nu er det kun 30. Kom så. Jeg skal gå ind og kigge i. What? Hvorfor siger den? Nå nej, det er Rasmus, der er kun level 2. Jeg skal også have den rigtige ven. Sådan her. Jeg skal også have... Jeg skal guild. Jeg skal også have ingenting som ven. What? Han har ikke taget den. Det er derfor. Prøv at se, hvad... nej. Okay. 5 guld. Det kan jeg godt bruge. Det tager så lige 6 minutter. Nej. Det var måske ikke særlig godt, jeg tog den. Det var nok ikke særlig godt, jeg tog den. Kom så. En god en. Kom. Nej. Jeg tager den bare, fordi der er max P. Der. Unbelievable, siger den. Jeg er nødt til bare at vente i så lang tid. Jeg skal... Den her. Buy 2, pay 3. Den her, den er... koster en af dem der. Og så tager det minus 10% at det gør det. Nu har jeg skrevet en e-mail til dem om, at de skal ændre mit navn til Smurfmaster. Den her kunne jeg godt købe. Prøv at vente, den her, den kunne jeg godt købe. Jeg skrev, at jeg vil gerne ændre mit navn. Og så skrev jeg, at jeg gerne vil have ændret det til Smurfmaster, hvis man godt kunne det. Tror du godt, jeg kan ændre det til Smurfmaster? Ja, det tror jeg godt. Det kan være sjovt. Det kunne være mega sjovt. Det er fordi, han elsker Smurfs. Ej, det er bare fordi, han havde Smurf et eller andet på alt. Ej, jeg elsker Smurf, jeg synes, de er mega søde. De er faktisk søde. Nej, okay, jeg har tabt det. Du har tabt til Genji. Men det er på grund af, at der er et problem med min nye PC. Starring of the Unlucky. Den er faktisk ret vild. Er det på din gode bror? Jeg har allerede det skrevet 12. Nej, det er på min dårlige. Men søst, jeg har 3 og 5 ring. 2. Okay, så er den bedre. Jeg har det dårligste i hånden. Hvad er det for at sige? Hvorfor er der aldrig nogen gode ting her? Fordi at du er dårlig. Ej, Rasmus, jeg er begyndt at få guldmønter hver gang. Når jeg hvad er det nu, det hedder? Når jeg kommer level 5. Hvad fik du lige til ham? Who knows? Nej. Det var det. Jeg skal prøve at lugte det ud. Wow. Ej. Han spiller. Shit. Hvis I stadig ser med, så er jeg så mega vild. Ja, det er jeg seriøst. Fordi det her, det er en de ventespil ligesom... Jeg vil seriøst ikke blame jer, hvis jeg skippede i videoen. Ej. Hvis I nu skriver i kommentarerne, jeg har set hele videoen, selvom I ikke har, så stadig, at I bare har set sådan... Hvis I har set 10 minutter, et kvarter, så vil jeg stadig være mega glad, fordi det er sådan noget at vente noget, det her. Men så er jeg bare sådan, damn, dedication. What? Hvad?
Den giver mega godt armor, men... Piece of cloth with a ribbon. With a ribbon of force stamina. Og hvad har den her? Den har 1. Den har 8. Bum. Jeg kan seriøst huske... It's not gonna be mercy. Jeg kan seriøst huske, da jeg var... da vi var... Kan du godt huske, Niklas? Vent lidt. Prøv at vente lidt. Sådan det ikke bliver meget kedeligt, så sætter jeg altså lige en no copyright sound baggrund på. Så du vil høre det. Jeg skruer bare rimelig langt ned for den, så man bare lige kan høre den i baggrunden lige så stille. Sådan der. Ej, den kan godt være lidt højere. Nej, fordi den kommer derovre. Eller ikke kører på. Den er bare sådan lige så stille i baggrunden. Ja, sådan der. Så kan I bare høre musik imens, sådan det ikke er bare sådan... sådan... Altså, I ved hvad jeg mener. Så kan er det lige baggrundsmusik. Jeg vil ønske, at der ikke fandtes copyright strikes, fordi så kunne man bare høre alle sange på YouTube, imens man lavede video. Det kunne være mega fedt. Så kunne vi høre rappen, vi godt kan lide. Og den anden, og I'm not gonna be mercy. Vi må gerne synge sådan 5 sekunder af den. Det er... Nej, vi skal bare ikke synge hele sangen. Det kan jeg lige se igen. Oh my god, XP'en. XP'en. Fruit drops. Min er... Nå, jeg glemte at tage min ring på. Bedre. Ingenting. Den er meget bedre. Jeg kan selv se det. Min mand er... Der er omkring 800 for at komme lidt til 6. 6 allerede? Ja, det er fordi, du har brugt så lang tid på det der. 3 Weapon shop, så sælger man lige det her. Jeg har råd til den. 2 guld og 67. Ja, du har. Eller 27. Boom! Skal du meget med. Nej, jeg fik mushroomsene herinde. Det var så ikke meningen. Hvad var det, du gjorde for at få dem? Jeg gik ind på min e-mail, og så klikkede jeg... og så... Nå, det var på grund af, at jeg brugte ham her til at logge ind med min e-mail. Det var derfor, jeg fik mushroomsene Nå, her. prøv lige at vise mig, hvordan man gør, imens vi lige venter. Okay, jeg prøver at finde en ny... Du skal bare gå ind på din e-mail. Altså, normalt. Ja, din normale e-mail. Og så tryk, eller bare vis mig det, fordi vi gider ikke spoilere det. Vent med at gøre det, fordi jeg sætter lige en ny til, så de ikke skal vente på, at jeg tager den. Så skruer jeg lige lidt højere op i baggrunden imens. Bare gå ind på din e-mail, så Nu er det lidt højere. Nu er det lidt højere. Bare lige. Til når jeg finder en. Hvor lang tid vil jeg optage en video, så det får lang tid. Og vi sætter en ny til. Så sætter den her til. Right under 21. Med character. Det bliver ikke noget. Godt. Okay, du viser. Vel. Gå ind på din tavern, det er sjovt at kigge på det der billede, der kommer. Tavern. Men Tavern. Ja. Så kan du kigge på billedet. okay, ja. Aim for the eye. Lol, vi har allerede næsten færdigt. Skype, hvorfor kommer vi til at se Skype? Okay. De kan alligevel ikke se det her, kan de? Nej, det kan ikke. Nej, det kan de ikke. Okay. Det kan ikke. Nå, ja, okay. Hey. Okay, ja, hvad så? Nå, nej. Prøv at reload den. Nej, jeg ved godt hvorfor. Det er fordi, at jeg lige skal sådan her. Nej.
derfor resten er simpelthen. Op der. Der. Og hvad? Click here. Så. Har jeg fået det? Jeg skal nok lige prøve ud af. Jeg gør bare sådan her. Sådan her. Ja, 26. Men jeg skal lige gå ud af den her. Jeg skal lige gå sådan den her. Jeg synes egentlig, hvordan man laver en fortress. Jeg ved godt, hvordan. Du skal bare lave den. Du skal starte med at lave. Nej, prøv lige at gå tilbage til der, hvor du var. Hvordan skal jeg gøre det? Du skal holde musen over den der. Det er fortress. Det er den eneste fortress der. Så skal du bare vælge 25 og have 100 coins. Det står der først. Du skal først lave fortresset. Nå, så man skal være level 25 for at nu forstår jeg det ikke. Det er på grund af, jeg troede, at det stod, at man skulle være level 25 med. Man skal være level 25 med sin character. Ja. Og så kan man begynde at bygge. Oh my god, hvor det faktisk bare klippet der. Lol. The manual. Who needs a manual? Nobody! Just need it. Jeg ikke tro, at der er min A. Hvad? Timmen bærer til egne projekter. Til fiskning i de Okay, prøv lige, ikke højt. You are number 2 million 500. Det er endda over det. Oh my god. Skeleton level 6, det er mega nice. Jeg håber virkelig ikke, at det kommer til at tage så lang tid der. Ej, prøv at tænke, hvis det var hours. Eller dage. Hvor det skete. Hvad skal det betyde? Okay, jeg prøver lige. Hvor den lommeregneren er på. Prøv lige at trykke på lommeregner. Det på betyder... tastatur. Jeg ved ikke, jeg har en lommeregner på tastaturet. Prøv lige, jeg gør bare sådan her. Lommeregner. Hallo, prøv lige at sige tallene. 2 0 1 7 1 7 0 0 1 27 1 27 10 10 30 30 90 90 75. 75. Er det det? Oh my god. Det er en... Hvad står der, det er? Okay, jeg skal bare trykke plus og så 0 er lige med. Okay. 2. Hvor mange ekstra tal er der? Der er 3, der er 6, der er 9, der er 12, der er 15 ekstra tal. Hvad er det? Det tal kan jeg ikke engang. Nej, jeg har ingen idé. Der er et total, og så 15 ekstra tal. Ja, hvad betyder det? Jeg tror, det nærmer sig uendelig næsten. Prøv lige vent her. Oh my god, det er meget. Det er i hvert fald et eller andet billion eller billiard eller sådan noget.
Det synes jeg sådan noget mega mærkeligt til det. Jeg ved ikke, godt kan lide det, men altså... Jeg skal lige stoppe videoen her. Hvis jeg har set hele videoen igennem, ikke? Så bliver jeg glad. Så bliver mamma glad. Så bliver mamma rigtig glad. Seriøst, mamma bliver rigtig... Eller... Dada bliver rigtig glad. Daddy bliver rigtig glad. Fordi, seriøst... Nogen, der har set en... Et spil, der er okay kedeligt at se på i 45 minutter, altså 46, men altså, hvis der er nogen, der har set hele videoen, ikke? Jeg klapper, altså. Wow, men jeg begynder at lave introen. Ej, hvor godt med glas. Hvad er det? Ej, det var sjovt. Men jeg skulle lige til at lave introen faktisk, eller outroen hedder det. Ja. Okay. Men ja. Husk at skrive i kommentarerne, hvis I gerne vil se mere. Husk at like, hvis I gerne vil se mere. Husk at subscribe. Det vil hjælpe mig og mine venner rigtig meget ud. Og jeg siger, det vil hjælpe min kanal for at gro. Vi bliver glade, Niklas. Vi bliver glade. Vi bliver glade. Vi bliver glade, hvis der er nogen subscriber, og det hjælper kanalen for at gro hurtigere. Vi vil rigtig gerne have subscriber. Altså hvis I bare ser noget, som I godt kan lide. Altså, skriv det. Skriv om I godt kan lide det, skriv om I gør noget forkert. Nå ja, vi kommer nok til at lave nogle videoer af competitive nu. Det gør vi nok af Overwatch competitive. Så skal vi så også rigtig gerne se det. Ja. Men altså, jeg ved godt, at der er nogen, hvor man nogle gange... Wait, der omkring sommer, så kommer jeg nok til at åbne sådan der omkring 100 lootboxes. Det er så godt. Ja, men altså, jeg ved godt, at måske ikke så godt kan lide kanalen, eller hvad jeg synes. Hvis I synes, det er okay. Det er fordi, der ikke er nogen. Ja, okay. Hvis I synes, det er okay. Altså, det gør jo ikke sådan rigtig noget subscribe. Det eneste, der rigtig gør, det er jo bare at hjælpe os. Og hjælpe kanalen. Ja, det er grund af, at det er jo ikke fordi, at nu, hvis I ikke kan lide vores så bare lad være med at kigge, men bare subscribe, bare for at hjælpe os, ikke? Ja. Altså, det må I meget gerne. Nej. Det vil så meget hjælpe bare subscribe. Hvis I nu... What the fuck? Men ja, hvis I nu har subscribet til den her kanal, men I ikke ser vores videoer, eller I ser vores videoer, så er I enten ser dem eller ikke ser dem, så må I meget gerne sige til jeres venner. Det kan godt være, at I synes, at de her ikke er særlig sjove. Og vi ikke er særlig gode til det. Ja, men altså, og så få dem til at subscribe, det vil vi blive rigtig glade over. Ja, det vil vi så. Og fordi at der er sådan, fordi vi næsten lige har startet, så er der ikke nogen, der skriver. Så jeg vil jo kigge næsten hver dag på, om der er nogen, der skriver i kommentarerne. Ja, ikke. Og sådan, så I burde, altså, hvis I skriver, så skal jeg nok se det. Hvis I skriver, så ser han det. Men plus der står, hvis der er nogen, der skriver. Så. Ja, men altså, ja. Ja, level 10. Og hvis, du level 10 med dine gode. Ja. Okay. Men altså, når jeg subscriber, og når I supporter os, så motiverer det også på en måde til at lave flere videoer og gøre det bedre. Og så ved vi, at der er nogen, der ser. Vi har jo ikke sådan, vi vil ikke sådan gøre vores, vi vil ikke lige så meget gøre vores bedste, hvis vi bare ved, at der er ingen, der ser det. Ikke? Men hvis vi ved, at der er nogen, der godt kan lide det, så gør vi det så godt vi kan, på grund af at vi ved, at der er nogen, der gerne vil se det. Men altså, bare lige så I ved det, jeg kan ikke sådan lave iPad og mobilvideoer endnu, fordi jeg har ikke tingene til det. Jeg kan kun lave computervideoer. Altså sådan computerspil. Ja, men du ved, jeg kan ikke gøre ligesom de gode YouTubers gør, med de ser skærmen sådan perfekt. For jeg har ikke ting til at se. Nej, de putter sådan en ind i iPad'en. What? Ved du ikke, hvad jeg mener? Nej. Okay, det lyder lidt mærkeligt, men... Det var støj. Okay, jeg kan prøve at forklare det efter videoen. Du putter sådan en ind i iPad'en. Når du ved, ved laderen. Ja. Der man sætter i. Så putter de sådan et kamera ind. Den har jeg jo ikke. Så putter de den op, så putter de den op. Så sætter den fast, så sætter den sig ind i computeren. Så sætter den fast.
man sådan op i stikket. Og så sætter man den op i stikket. Og så sætter man det i computeren. Og så kan man tage ting på iPad på små computer. Ja, det er det. Jeg ved ikke, hvad du mener. Hvad har du spillet? Det ved jeg ikke. Ej, hvor godt. Jeg er også level 7 med den her. Hvad? Men ja. Jeg håber, I kunne lide at se med. Husk at smide et like, en kommentar og subscribe. Og har du noget, du vil sige? Men hallo, vi vil have lavet en Saints-Row-video, men vi ved ikke lige, hvad der skete, så jeg kunne ikke. Nå, hvad var det nu, der skete? Det var bare helt sort. Okay. Det har vi optaget. Nej, det er rigtigt. Vi skal nok prøve at få fikset det problem, hvis altså, I gerne vil se mere Saints Row. Det bliver også lidt at skrive på Mere? Mere. Se noget Saints Row overhovedet. Har vi ikke oplevet noget? Nej, for det var helt sort. Prøvede vi overhovedet at optage noget? Ja. Det er rigtigt. Men altså, hvis I gerne vil, det er Saints Row 4, vi snakker om, hvis I gerne vil se det. Så henter jeg altså fraps. Det virker sikkert. Ja, eller bare prøve at finde ud af det, på grund af, at vi vil rigtig gerne optage det. Vi synes, det er et super sjovt spil. Ja. Men problemet er bare, at vi kan ikke rigtig optage det lige nu. Vi prøver at fikse det. Men altså, vi gider selvfølgelig, hvis der kommer nogle kommentarer, der siger, oh my god, jeg hader Saints Row, jeg kan ikke lide det, jeg gider det ikke. Så gider vi jo ikke at bruge vores tid. Hvis der er nogen, der godt kan lide det, og andre, der ikke kan, så skal vi nok lade være med at lave det hele tiden. Så skal vi nok lave det ved nogle af vores videoer. Det er vi vil gerne have, at alle bliver glade på vores kanal. Ja, så hvis der nu er nogen, der gerne vil have Overwatch, men ikke Saints Row, og så er der nogen, der gerne vil have Saints Row, men ikke Overwatch, så laver vi sådan et skift med begge dele. Det kommer an på, hvad I gerne vil have. Nu kommer droppet. Okay, men ja. Håber virkelig, at I kunne lide den her video. Og jeg synes, det lyder så mærkeligt at sige, håber I bliver gode gamers. Altså, det lyder mærkeligt. Så jeg laver en ny outro og siger, håber I kunne lide videoen. Og husk at få en god dag. Jeg skal lige til at sige, husk at blive gamers. Ja, det er jeg nødt til. Husk at blive gamers. Vær en god gamer. Og husk alle gamers. Game mere. Gamers. Bliv gamers. Gamers. Bliv gamers. Fordi vi er gamers. Game. Okay, men ja. Håber I kunne lide den her video. Husk at subscribe og lad være med det der, jeg kan se, der står og smiler. Husk at like og kommentere og subscribe. Håber I kunne lide at se med. Hej hej. Vi ses. Gamers. Vi bedre gamers. Husk at vi bedre gamers. Farvel. Hej.